i halsen og det. Meget overbevisende ved hovedet. Ja, det er helt fantastisk. Nå, det er slet ikke helt sikkert. Vi har karaktererne for det foregående hold. Katalog nummer 438, Samir, har fået 8-tal for 20, 7,5 for trav, 7,5 for galop, 6,5 for skridt, 8 i ridelighed, 7,5 for potentiale og en total pointsum på 7,5. Katalog nummer 440, Tørveslet Toratio, 8 for 20, 7 for trav, 7 for galop, 6 for skridt, 6 for ridelighed, 7 for potentiale og en total pointsum på 6,83.